Søren, har du købt sådan en? Kan du se, hvad er det for en? Det skulle næsten være lidt mange ting, jeg har. Skal du se? Det ser sgu da meget godt ud. Grundigt, det skal jeg godt nok. Hold nu kæft, mand. Pisse jeg til, ja, ja, ja. Og så bliver det garanteret et eller andet gang, når jeg er død, så bliver det fandme vis på tv. Rand mig alle sammen. Ja, det er pisse jeg. Hvad? Det er radioen. Det er lige at se, hvorfor du har telefoner på den her gang. 165. Skal jeg skaffe os en aftale, eller hvad? Ja, det er jeg. Fuld. Kom, sindssygt. Nej, der er ingenting i dag. Nej, jeg vil ikke kigge. Ja! Nej, der er video på! Vi vil være med! Jeg vil lige se, hvad der er på. Hvorfor er cheesecake der på? Det er utroligt. Vi har lige været her i en ny CD med Louis Armstrong. Det er den fra Exxon-reklamen, der hedder Ej, dumme kamera. Hvorfor er du helt rød? Det kan godt være, du er tung, men ikke, det hjælper ingenting, når du ligger nederst. Det er en bindekage. Prøv lige at tage et close-up på Jacks ansigt. Det er det. Jens har fået et kamera til at optage The Little Unge måske. Stop, når det er i høj. Stop. Stop. Hold. Nå, jeg kan se, at jeg er på nu, men... Du er på, Jensen. Og det er mig, og det er varmt. Jensen, stop. Åh, Jensen. Hvad er Jensen? Kom til kamera, mand. Det kan ikke holde til det, hvis det sidder i lige her. Det er vores kameramand her, Jensen. Han laver reklamer i sin fritid. Og her skal vi høre hans nyeste produktion. Og blevet nummer større. Det nye gratis servicenummer til dit teleselskab er 80 80 80 80. Tele Danmark. Kommunikation, der virker. Det var en af de rigtig gode gamle her, den hedder I Go Weaker, den er med legendariske Alison Moyet. Der er nyheder om 3,5 minutter. I'm stereo.